er nu 13:45 om morgenen, og det er et sindssygt tidligt tidspunkt at være vågen på. Vi troede, vi sov oven på en dejlig dame, men det viser sig, at det ikke er en dejlig dame, men en ulækker mand, vi ikke ved, hvem er. I det hele taget ligger vi over 40 mennesker hulter til bulter i et tomandstelt i området G. Og vi starter med en guldøl, der står her til bevæge mig, det gør jeg altså. Vi ryster hånden hurtigt og finder guldøl og ryste, inden i 700 graders varmt telt. Sådan, så er der ro på. Vi skal nå meget, vi skal høre musik, men først skal vi jonglere os. Så vi starter dagen med at gå på lokum. Vi står i kø og kigger væk, fordi vi ved, at vi skal ind og skide. Og det er ikke særlig fedt, for der er 4066, der har været derinde og skide før os. Men sådan er det på Roskilde, så vi laver et for hurtigt hop på stedet. Hop. Og så er det tid til ophold i en meget, meget ulækker og varm plastikkabine, hvorfra der kun er én vej ud. Ja, og så er det tid til dagens program. De er os, der skal barbere os, prøver at barbere os med sten. Og de er os, der er skæg, må leve med, at det er fuld af mudder. Og de er os, der ikke er skæg, må bare nyde deres skønhed. Så laver vi bølgen. Vi laver bølgen. Og hvad skal vi se i dag? Åh nej, der er stadig 18 dage til det rigtige program begynder. Men så må vi drømme om det. Skal vi se Metallica? Skal vi se Rihanna? Eller Sigur Rós? Eller Ice Age? Eller The National? Eller skal vi lige ryge en fil? Vi starter dagen med at ryge en fil. Helt ned i lungens lille sorte svingdør. Helt ned i fødderne og langsomt ud igen. Det viser sig, det er skunk. Skunk er godt, men også lidt meget skunk dyrket under virkelig optimale former. Så vi hoster også lige Jimin. Og vi er gladere nu, Nu har vi overskud. Vi hilser på Festival Mike. Dag, ulækre Festival Mike. Du skulle holde op med at købe de hatte Festival Mike. Bare fordi du på Roskilde behøver du ikke ligne en spastisk ramt teenager fra Vejle. På Woodstock med charms fra Kina. Det er grimt, utjekket og nøjagtigt, men vi hilser. Hey. Og vi går videre og får øje på damer. Muligvis fra idrætshøjskole. Lækre ben. Gigantiske bryster. Dag. Vi synker lidt ned i knæ. Vi synker ligesom ind under damer. Dag, damer. Vi laver ligesom et fald, men er oppe igen og råber, hey, hvad så du? Roskilde, we love you, and what is your name? My name is Kent. Kent, og hvad med dig? Hvad hedder du? Intet svar, så vi går videre. Vi skal ned og købe proviant. Vi går de 4,5 kilometer til Roskilde by og køber en varm leverpostej til at have liggende i teltdugen, sammen med det smeltede smør og de 4 kasser guldøl, som vi slæber. Kom, vi slæber, indtil vi møder finnerne fra i går, der har skåret deres sko op og sat dem på hovedet, oven på deres lange, tynde finske hår for at beskytte mod solen uden held. Men hvad gør det? For de har vodka. Vi drikker vodka, kom. Vi svejer lidt i benen og fjedrer lidt i hjernen, kom. Og biller dag. Finland, Copenhagen, Helsinki, yes. Og vi udveksler nitter. Og vi udveksler skove, finske skove for danske skove. Og vi udveksler finsk humor for dansk humor. Det går satans langsomt, men vi ler langsomt samtidig. En finsk-dansk latter. Og vi dingler videre. Vi dingler videre hen til hovedindgangen,
hvor der er en MC-vagt, som vi fornærmer, hvilket bevirker, at han bliver skide sur. Men vi prøver at redde den ved at tisse op ad vagten. Kom, vi tisser op ad vagten. Det må du sørge med undskylde Werner, eller hvad fanden du hedder. Klokken er nu 15 fredag formiddag, og vi besvimer. Vi besvimer i en busk og brækker os. Og når ikke at høre Metallica, men vågner til surprise-koncert med Lasse og Mathilde i sin inviteringstempel. Senere kommer også Chris Christoffersen med teknorytmer. Senere kommer også et grønlandsk band med speciale viser på grønlandsk om isbjerg og Jonathan Motzfeldt. Vi vil gerne gå, men vi kan ikke gå, for der var karboratorsprit i den finske vodka. Virkelig fedt. Men så kommer der en svensker forbi med noget øl med terpentin i og lidt nitroglycerin. Han har hugget af sin onkel, der har dårlig hjerte. Og så eksploderer vores hjerter, som om de var vejsidebomber i Afghanistan. Pum, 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 siger hjertet. Og så kører vi igen. Så kører vi igen. Op på det saftige ben. Ind med maven, op og stå og frem med pikken påsat kinesisk pandebånd. Svinge den i mørket som et flag. Sådan en festival, og jeg er i forfatterkuglen. Roskilde, we love you.